Ja. Ja, det her det er jo så Skipper Kevins videodagbog. Og jeg står lige og kigger efter lidt land her. Ja. Jeg kan sgu ikke rigtig se noget. Men det her, det skal jeg simpelthen... Jeg har fået via kaptajnen, at, at vi er i land snart. Og så vil jeg jo gerne lave en videodagbog, fordi det har jeg faktisk aldrig prøvet. Så jeg blev født ude på havet. Og det er jo så første gang, at jeg skal tilbage i land. Så lad os se, hvordan det kommer til at gå. Ej! Jeg kan føle til landets sigte. Det var fandme på te. Og jeg kan se hus og ruder og hele byer. Det var det lugten byen på te der. Ja. Så er det hjem og få øl og luge, og jeg ved ikke hvad det er der helt sikkert. Ja, så kom vi sgu endelig i land. Det var det lunden dyl med rart. Men ja, altså der er så sket det, at jeg er blevet søsyg. Det er simpelthen alt for stille det hele. Jeg skal bare kaste op hele tiden. Det er simpelthen forfærdeligt. Godt sagt. Og så kommer vi til Danmark. Så er det med et lorteland. Man må ikke engang have våben. Det er helt rundt på gulvet. Så jeg var nødt til at smide min seksløb og chalongrifle og jeg ved ikke hvad. Det var det London Drill med træls. Men det er helt sjovt at kigge i kikkert herinde på land. Og ved du hvad? Jeg fandt ud af noget nyt her. Man kan kigge sådan her. Det er det London Drill med, der var helt tosset. Og så var man, hold da kæft, det var London Drill med, der tæt på, du var alligevel. Men jeg skal fandme pærs. Sådan er det. Det her, det er Skipper Kevins styrketræning. Nu skal I fandme se. I hope you don't mind, we are taking it all tonight. Just walk away, we will conquer it all. Pirates will stand and the losers will fall. With a high, high ho and a high, high hey, we're bound to be close to the sea. The captain will stand on the bridge and sing, pirates are all we can be. With a high, high ho and a high, high hey, we're hoisting the flag to be free. We will steal the show, Jolly Rogers go. We are wolves of the sea. Down to the court, we're coming for more with a sword close at hand. Yeah-ha-ha-ha. We are scary and bold, with a chest full of gold. We get sea legs when sighting land. The hook of the captain is looking at you. There's no Peter Pan, so what can you do?